Jeg fortryder, hvordan jeg ser ud. Hej alle sammen, og velkommen til den her video, som i dag bliver en video, som der har været en lille request fra jer. Jeg spurgte på min Instagram, hvad I gerne ville se mere af i mine vlogs. Overraskende mange af jer skrev, at I gerne ville have flere videoer på bilen, hvilket jeg er så glad for. Jeg tænkte sådan, at jeg havde filmet alt for meget i bilen, og at det blev kedeligt, at jeg bare sad her. Men hvis I så med i sidste vlog, så har I set, at jeg er i isolation lige nu, hvilket vil sige, at jeg ikke kan tage nogen steder hen. Og det er fordi, at min far har været i nærheden, og så alligevel ikke rigtigt, men har været sammen med en i et par timer, som der er blevet smittet. Vi er alle tre blevet testet en gang, som var negativ, og så blev mig og mor testet igen for anden gang i morges. Så den vender vi svar på nu. Vi har ingen symptomer eller noget som helst, bare for at være sikker. Det vil altså sige, at jeg ikke kan tage nogen steder hen, hvilket gør, at bloggen er så kedelig. Men det kan jeg forhåbentlig i morgen. Jeg ved ikke, hvad jeg ligner. Jeg tror, jeg var pænere, end jeg ser. Jeg synes, jeg er lidt hvid. Jeg tænkte, det var perfekt, at I gerne vil se flere videoer fra min bil. Plus mange af jer skrev, at I gerne vil have en Q&A, og jeg har sindssygt mange spørgsmål om uddannelse og så videre. Jeg synes, at bilen larmer lidt. Den blæser lidt. Jeg skruer bare lidt ned. Jeg har ikke været ude at køre min bil i snart 2,5 uge eller sådan noget, har jeg kørt. Nu må vi se. Jeg har tænkt mig at køre en lille smule, svare på nogle spørgsmål og høre lidt musik, og så tænker jeg at holde ind et sted og sidde og svare på nogle flere spørgsmål, fordi jeg kan huske alle spørgsmål, jeg har stillet mig, og jeg kan ikke sidde og kigge på min mobil, mens jeg kører. Så okay, den kører stadig i min bil. Der kommer min lille bumle hund. Ej, jeg kan sgu godt endnu. Hvis vi skal tage det spørgsmål, der nok er blevet stillet flest gange, klart flest gange, i forhold til uddannelse, og det er fordi, jeg har snakket om det i nogle vlogs, hvor jeg har nævnt det lidt. I dag er det faktisk den 15. marts, når jeg filmer den her, så i dag er det ligesom sidste chance, det var det kl. 12, der var det sidste chance for at søge ind på kvote 2. En uddannelse, jeg har søgt ind på indtil videre, jeg har kun søgt ind på en, det er en kvote 2 uddannelse. Som, den jeg har søgt ind på, det er der rigtig mange, der har spurgt ind til, hvad det er, jeg gerne vil læse osv. Jeg tror måske, jeg har nævnt det i en blog før. Men det er den uddannelse, der hedder Medieproduktion og Ledelse på Danmarks Medie- og Journalisthøjskole. Og det er bare min absolut drømmeuddannelse. Jeg fandt den i april sidste år, så jeg kunne faktisk ikke nå at søge ind. Og det eneste, der bare er med det, det er det optagelsesprøve, og de optager kun 50 hvert år. Så det er derfor, at den er ret svær at komme ind på. Så det er update for sådan uddannelsesvis, vil jeg sige. Så i år har jeg kun søgt ind på en uddannelse indtil videre. Jeg kan jo selvfølgelig stadig nå at søge ind på en kvote 1 uddannelse, hvis det skulle være det. Så det er min plan, og det hænger også lidt sammen med at flytte hjemmefra og så videre. Kommer jeg ind på den medieproduktion og ledelse på Danmarks Medie- og Journalisthøjskole, så skal jeg flytte til København til sommer. Hvis ikke jeg kommer ind, så vil jeg stadig rigtig, rigtig gerne flytte hjemmefra. Og så tænker jeg at flytte hjemmefra i Aarhus. Det er planen lige nu i forhold til, så lige meget hvad, så er jeg ret sikker på, at jeg flytter hjemmefra til sommer. Lad os tage ind her. I can tell you're jaded best of you. It's time to boss up. Fix your credit, girl, get at it. Hit that gym and get back fine. Nick, hey! Jeg tror lige, jeg laver en lille vending her. Jeg er ikke der, hvor jeg troede, jeg var. Det er fordi, jeg kørte hen et sted, hvor jeg vidste, der var en parkeringsplads til sådan til lastbiler. Hvor mig og min far, vi øvede på at køre manuelt. Og så tænkte jeg, at jeg eventuelt lige kunne holde der og snakke lidt. Men der var sindssygt mange lastbiler. Det havde jeg ikke lige lyst til. Okay, det er måske et meget underligt sted at holde, jeg ved det ikke, men det, jeg ved ikke, hvor jeg ellers skal køre hen. Jeg holder op på XL Bygs parkeringsplads, og jeg gad så godt derind, fordi de har pakker. Og jeg har en pakke, der ligger derinde og venter på mig, jeg virkelig godt gad her. Så nu tænker jeg at sidde her og svare på nogle spørgsmål, og det kan godt være, det er underligt. Men det er bedre end Rema 1000's parkeringsplads. Let's do it like that. Så nu har jeg snakket om flytte hjemmefra, og jeg har snakket om uddannelse. Så jeg så ind på en i år, og så hvis jeg ikke kommer ind, flytter jeg til Aarhus, og så bruger jeg et år på at finde ud af, om der er nogle andre uddannelser, jeg skal søge ind på næste år. Fordi kommer jeg ikke ind i år på medieproduktion og ledelse, så prøver jeg selvfølgelig igen næste år at bruge året på at få noget mere erfaring, fordi det må være det, der mangler, tænker jeg. Så det er min plan i forhold til uddannelse og så videre. Ej, det blæser da virkelig dårligt vejr udenfor. To, der måske hænger lidt sammen, det er, at jeg får stadig rigtig mange spørgsmål om Tristan, om vi stadig er kærester, hvilket jeg ikke rigtig forstår, fordi det er 14 måneder siden nu, at vi slår op. Et år og to måneder siden vi slog op. Og så får jeg rigtig mange spørgsmål, om vi stadig snakker sammen, og det gør vi ikke, og det har vi egentlig ikke gjort i et år. Så, og det tænker jeg ikke komme nærmere ind på. Det er bare sådan, det er, og det sker. Nå, og det der så hænger sammen med det, det er om, hvordan det går med kærlighedslivet. Om jeg ser en fyr, der var lige ved at tage næsen af min bil.
Og der kan jeg bare sige, at der er absolut intet at snakke om, og det har der faktisk ikke været, siden at jeg slog op med Tristan. Og jeg har det rigtig, rigtig godt. Jeg har ikke lyst til at have en kæreste på nogen måde lige nu. Jeg er slet ikke interesseret og gør ikke noget for det. Jeg ved heller ikke, hvad man skal gøre, når der er corona. Så det er ikke noget, jeg er sådan interesseret i lige nu. Jeg har det bare så godt med bare kun at tænke på mig selv og mine veninder og min familie. Det er det eneste, jeg har brug for lige nu. Men jeg tænker, at vi kører ned på den næste parkeringsplads. Hør lidt musik. Vi kan lige tage hurtigt. Hvilken race er Bumle? Den får jeg så mange gange, fordi han er så cute, at jeg filmer ham også meget for tiden og poster ham på Insta. Men han er en bommelshund. Han er en blanding af to forskellige bommelshunde. Cotton de Tular, tror jeg det, man siger. Og en, jeg ved ikke om man, jeg tror, man siger en Bichon Havaneser. Men let's go. Det er løgn. Kan I se den kæmpe lastbil, der kommer der? God sang, den er altså god. Er der godt, er der dårlig lys, så jeg skulle holde den anden vej? Ej, jeg føler, det her bliver en underlig video. De fleste har heldigvis også sagt, at de gerne vil have lange videoer frem for korte videoer. Det er godt at vide, så så får jeg en lang Q&A. Så kan I jo gå ud, hvis I ikke har lyst til at høre det. Der er også flere af jer, der... Ej, jeg kan ikke distrahere på ham, der er manden i baggrunden. Så skal vi zoome lidt ind på mig. Så. Der er flere af jer, der har spurgt ind til træning og løb osv. Og om jeg stadig løber lige så meget, som jeg gjorde for noget tid siden. Hvis I ikke har fulgt med, for der kom rigtig mange nye til, så begyndte jeg at løbe i august måned 3 gange om ugen. Og holdt det egentlig med 3 gange om ugen hver eneste uge til og med januar, tror jeg det var. Og så begyndte der at komme sne og blive sindssygt koldt udenfor, plus fitnesscentrene er lukket. Og så tror jeg bare, jeg mistede lysten og motivationen virkelig meget. Så lige nu der løber jeg sådan en gang om ugen, så det er jeg træt af. Og jeg er 100% også kommet ud af form igen i forhold til den form, jeg var i januar. Men det betyder ikke, at man skal give helt op, vil jeg godt sige. Fordi der er sikkert, jeg ved ikke, jeg føler, at der er mange, der godt kan relatere. Og sådan, man var lige kommet så godt i gang, og så kom man ud af det, og så kan det også bare være lige meget. Men det kan det ikke, og jeg kan mærke, at hver eneste gang, jeg er ude at løbe, jeg løber stadig. Nu er det godt nok 1,5 uge siden, jeg er ude at løbe eller sådan noget. Men at det bare er, selvom at jeg så går indimellem og ikke løber lige så langt, så er det bare den bedste følelse af, at man har været ude at løbe. Og så er det ikke et spørgsmål om, hvor langt man løber, eller hvor meget man træner, men at bare det, at man får det gjort. Så er der også en del, der har spurgt mig omkring ensomhed. Men det, I spørger om, det er, om jeg aldrig føler mig ensom, når jeg går hjemme. Fordi at jeg jo har sabbatår lige nu, det ved jeg heller ikke, om jeg ved. Men jeg har sabbatår, jeg blev færdig med HHX i sommers. Ja, jeg går rigtig meget derhjemme. Og ja, jeg synes, det har været sindssygt kedeligt på det sidste. Altså virkelig kedeligt. Det hjalp lidt, da jeg løb, så jeg ved ikke... Fordi så havde jeg noget at lave, noget jeg vidste, jeg skulle have overstået og så videre. Så det kan jeg godt mærke, det er sådan lidt, og jeg tror også, det er derfor, at jeg er sådan nu. Jeg elsker at bo hjemme, og elsker at være i sommerhus med mine forældre og sådan noget. Jeg tror, at alle ved godt, at jeg er mega familiemenneske, men man kan også bare godt have brug for at flytte hjemmefra på et tidspunkt. Men i forhold til at føle mig ensom, så nej, overhovedet ikke. Jeg keder mig, men jeg ved stadig, at jeg har med mine venner, og jeg har med familie og sådan noget. Så facetimer jeg sindssygt meget med min søster for tiden. Jeg har lyst til at køre et andet sted hen og holde, så vi lige kan synge lidt, men jeg skal lige tænke. Fordi der er jo en stor parkeringsplads på skolen, men det synes jeg er totalt akavet, fordi der er stor chance for klokken 20:03. Stor chance for, at der er nogen, der får fri nu. Gud, der er en parkeringsplads lige derovre. Jeg kører bare rundt i min egen by lige nu, så, og den er meget lille. Der er 5 km rundt om byen. Perfekte løbetur med miniby. Hold On med Justin Bieber er så god. I need you to hold on. Jeg ved ikke, om jeg kan bruge de her klip indimellem til en fløjtende. Jeg har ikke engang tid til at sidde og synge med, så det er sikkert bare klippet mig, der ser totalt koncentreret. Nu holder jeg lige over på den anden side. Jeg holder foran Sognegården. Nå, nu holder vi her. Lad os tage et par spørgsmål mere. Jeg føler, jeg allerede har svaret på de spørgsmål, der sådan er blevet mest spurgt om. Noget, jeg tænkte på, inden jeg skulle sådan ud og filme det her, det var, at hvor underligt det egentlig er, at folk er interesseret i mit totalt normale og kedelige liv. Altså er så interesseret, I ved. Men så kommer jeg til at tænke på, at jeg er jo også interesseret. Altså jeg følger jo også sindssygt mange YouTubere, Instagrammer og sådan noget. Og synes også, at det er sindssygt interessant. Så det er bare underligt, man bliver sådan, ikke?
Noget andet, der blev spurgt om, det er, om jeg åbner, om jeg sådan helt seriøst åbner en kaffebar. Og det er fordi, at jeg postede rigtig mange iskaffevideoer og kaffeting generelt på min Insta, og jeg viser det også ret meget i mine videoer. Og så postede jeg en story, hvor jeg skrev, skal jeg åbne min egen coffee shop. Og det er fordi, at det er noget, jeg drømmer om, og det kunne seriøst være det fedeste nogensinde at gøre. Og jeg blev bombarderet, at I var så søde, og var sådan, at om du skal, og I var bare så søde, og så postede jeg også. Ej, det var sådan lidt ondt, men så har jeg for sjov lavet mit eget lille logo, bare ind i Canva, hvor der står Fisker Coffee Established 2021. Og lavet de klistermærker, og så har jeg faktisk købt. Og så puttede jeg det klistermærke på en plastikkop, og fik det til at se ret meget ud, som om det var en coffee shop. Og så fik jeg jo rigtig mange spørgsmål igen, om jeg rent faktisk gør det og sådan noget. Og jeg vil sige, hvis jeg var rig og havde penge til det, så havde jeg gjort det. Så havde jeg bare åbnet min egen kaffeshop lige nu. Men jeg stopper det. Jeg tror, jeg ryster lidt. Det har jeg ikke lige pengene til. Det koster en del lige at starte sådan en lille coffee shop. Men jeg går og tænker på, om der er andre ting, jeg sådan kan gøre, der er mindre og ikke en hel coffee shop, men jeg måske kan lave et eller andet. En eller anden dag, noget mini. Måske bare en dag, hvor jeg kan komme og få en lille iskaffe. Det kunne være hyggeligt. Så svaret til det er, ikke lige nu, men måske en dag. Så er der også et par stykker, der spørger, om min drøm stadig er at flytte til USA. Min drøm har altid været at flytte til USA, siden jeg var ikke særlig gammel. Da jeg så danske Hollywood-fruer. Så boede jeg i USA som udvekslingsstudent, og så fik jeg en kæreste. Og så var min plan, at jeg skulle flytte over og studere og bo sammen med ham og sådan noget. Så slog vi op. Og jeg vil sindssygt gerne tage noget af min uddannelse i USA, hvis det er muligt, altså, det er muligt på den uddannelse, jeg søgte ind på. Så gad jeg sindssygt godt det. Og så gad jeg helt sikkert også godt at bo i USA nogle år i fremtiden. Jeg tror bare, at man er blevet lidt klogere på, hvad USA egentlig er for et land. Og det er et fedt land på så mange punkter. Jeg absolut elsker USA. Men vi har det bare så godt i Danmark i forhold til de vilkår, der er, hvis med mindre mand er sindssygt rig, så har man det nok meget fedt. Jeg ved ikke, om det bliver kedeligt det her, at jeg bare sidder og laver en Q&A og har sunget halvanden sang, fordi at jeg seriøst kører 10 meter, og så parkerer jeg igen. Vi kan godt høre lidt musik alligevel, jo. Plus at I skal godt til at lige markere. Jeg håber ikke, at I hopper for meget. Noget, jeg gerne lige vil dele med jer, selvom jeg ikke lige kører nu, det er, tænker jeg at følge mig på Spotify, så hedder Katrine Christiansen uden mellemrum. Og jeg elsker at gå lidt op i min Spotify playlist, jeg vil anbefale jer at høre. Det er den, der hedder Pass the Aux, altså AUX 2.0. Det er der, jeg tilføjer nogle rigtig gode sange, jeg elsker at høre, når jeg kører bil. Som om bare kan sidde og synge. Denne her er jeg lige begyndt at høre, på grund af TikTok, den er så god. Okay, hvad har jeg ellers at få? Nå ja, okay, så har jeg den her, vil jeg høre. Den er altså god øverst på hinanden. Jeg bliver glad af den. Til at klippe ud, fordi jeg har jo ikke plads til det hele. Back home. Der er også vildt mange af jer, der skriver de sødeste ting, at jeg gør det så godt med mine vlogs, og at jeg er en kæmpe inspiration af den, der lige skrevet her. Det synes jeg bare er så vildt, og det er jeg så glad for. Tak, fordi for det første, fordi at I ser med, og for det andet, fordi at I tager tid til at skrive de her ting. Det synes jeg bare er så sødt.
Men jeg tænker at afslutte den her video nu. Det blev en anderledes video. Det blev ikke en vlog for en gangs skyld. Men jeg håber, at I fik svar på nogle af de ting, I ville have svar på. Og at det var hyggeligt nok, at jeg kørte, at vi kørte en lille tur sammen. Jeg ville ikke køre for langt væk, fordi så skulle jeg bruge tid på at tænke over at køre og sådan noget. Så jeg tænkte bare lige at køre rundt i min by. Så jeg håber, at I kunne lide den her video, og så vil jeg bare sige tak, fordi I ser med, og fordi I er faktisk er verdens sødeste følgere. Og tak for alle de beskeder, jeg får. Jeg elsker, når I sender mig DM's og sådan noget. Ja. Og jeg gør mit bedste for at svare på nærmest alle mine DM's, vil jeg sige. Tak for jer, og tak fordi I ser med, og jeg håber, I har det rigtig godt, og ses vi i min næste video. Hej.